Så er vi klar igen, og tak fordi der er så mange, der trods alt er blevet. Tredje halvleg, som jeg sagde, det bliver spændende. Vi skal i hvert fald en tur til Schweiz. Vi skal ned og opleve noget med nogle schweiziske erhvervsejendomme. Og jeg ved, at du vil komme til at snakke lidt om noget prisfastsættelse på jeres aktie. Men det går jo ud fra, at du selv vil fortælle om, ikke? Det vil jeg helt sikkert. Ja. Rigtig hjertelig velkommen, Gert. Jo, tak skal du have. Og jeg siger også tak for, at I er blevet. Super positivt. Og nu skal vi fra rummet og helt ned til jorden, nærmere bestemt ned til Europas lille smørhul. Landet, der flyder med kvalitetschokolade og kvalitetsure og kvalitetserhvervsejendomme. Mit navn er Gert Mortensen. Jeg er forholdsvis nytiltrådt CEO per 1. januar 2026 i Swiss Properties Invest. Og der er lige den obligatoriske disclaimer, som jeg har set. Swiss Properties Invest, selskabet blev etableret i oktober 2021, og i juli, helt præcis 14. juli 2022, sommeren 2022, blev vi børsnoteret på Nasdaq First North Growth Market. Jeg ved ikke meget af jer, der kan huske 2022, men der var en herr Putin, der gik ind i Ukraine, og renten gik i luften og så videre. Og som eneste selskab, og faktisk eneste selskab på Nasdaq First North siden, blev vi børsnoteret. Vi rejste på det tidspunkt 215 millioner. Og nu tænker I, jeg var rådgiver for selskabet på det tidspunkt. Jeg kommer med 30 års erfaring fra køb og salg af virksomheder, kapitalfremskaffelse med mere, og været certified advisor på Nasdaq First North siden First North blev etableret i 2005. Og jeg var rådgiver for selskabet, da det blev børsnoteret i 2022. Så jeg kender selskabet rigtig, rigtig godt, og jeg kender holdet bag. Swiss Properties Invest, jamen det har det simple formål at købe og drive schweiziske erhvervsejendomme. Det formål at optimere driften, indtjening, og med det formål at skabe aktionærværdi. Det er derfor, vi er der. Vi bruger det frie cashflow, overskuddet, til at investere i yderligere ejendomme. Vi ønsker at bygge op en betydelig portefølje af schweiziske erhvervsejendomme. Så får jeg ofte spørgsmålet, jamen hvorfor er sådan et schweizisk erhvervsejendomsselskab børsnoteret i Danmark? Jamen denne formål det er, at vi ønsker simpelthen at give danske, private og professionelle investorer mulighed for at investere i det her attraktive marked, som det schweiziske erhvervsejendomsmarked er. Og det er attraktivt. Det er yderst attraktivt. Det bygger på mere end 20 års erfaring fra Kjeld Østergaard som dansker, bosat i Schweiz, og Martin Mærke, schweizer, også bosat i Schweiz, som igennem 20 år har investeret i schweiziske erhvervsejendomme og inviteret med ombord i de her enkeltprojekter, inviteret især danske investorer med. Og de kommer med, som I kan se, en betydelig erfaring og har investeret over de her 20 år for mere end 4 milliarder i samlet opkøbsvolumen. Hvad har vi så brugt de der 215 plus et par kapitaltilførsler til siden 2022? Jamen, der er blevet købt med arme og ben. Pengene er blevet brugt på den gode måde. Og vi er nu oppe på en portefølje af 9 ejendomme, og for de af jer, der måske har set vores meddelelser med mere, der rejste vi i marts måned yderligere en portion penge, og forventer der inden for forhåbentlig kort tid, at kunne præsentere yderligere en ejendom i vores portefølje. Vi er meget kritiske, vi er meget selektive, hvad angår de ejendomme, som vi køber op. Og vores købskriterier ser derovre, det skal være et attraktivt startudbytte, det skal være attraktive ejendomme af høj kvalitet, og med det der mener vi basalt set, at solide lejere, naturligvis god stand af ejendomme med mere, men også mulighed for at optimere og forbedre ejendommene. For de af jer, der har de helt skarpe øjne på, der kan I måske se deroppe, den der hedder Vingi Turgau. Der er der en lille hvid boks ved siden af, og der er der en lille fint link.
Og det lille link der, det viser lige til sådan en flyover af Vinge-ejendommen. Og grunden til, at jeg vil gerne have vist det, og det er lovet, at det kommer med, når præsentationen kommer ud. Gå ind og tag et kig på det, og så vil I se et fint billede af flyover af vores ejendom i Vinge. Der ligger et gammelt schweizisk familieejet foretagende, som laver udrykningskøretøjer, militærkøretøjer osv. Super solidt, hvor vi ejer ejendommen, lejer til dem. Men grund til, at det er interessant, det er, som I kan se, kig på taget af Vinge. Billedet er taget, før vi installerede solpaneler oven på taget. Det vil I kunne se, det fremgår af den lille video. Det er blandt andet en af de ting, vi gør for at optimere driften, for at spare på omkostningerne på vores ejendom. Derudover så er valget af, hvilken kanton man går ind i, også super vigtigt. Nede i Schweiz, som det er sikkert bekendt, så består Schweiz af en lang række forskellige kantoner. Alle selvstændige kantoner, selvstændig politik, selvstændig økonomi, selvstændig alt muligt. Og der er stor forskel skattemæssigt på, hvor man befinder sig. For eksempel i Zürich, der betaler man i selskabsskat omkring 23%, lidt mere end den danske. I Zug, Lucerne, ja, der er man helt nede på 12-13% i selskabsskat. Så det har en stor betydning selvfølgelig, omkostningsmæssigt. Så derfor meget selektiv. Så det var vores aktive masse. Vi har i dag omkring 777 millioner på balancen i vores portefølje af ejendomme. Bag virksomheden, jamen, der står der et absolut kompetent team, bestående af driftsfolk, både Kjeld og Martin er operative fra vores schweiziske datterselskab, hvor også vores driftsledelse sidder, Romana, Alexander og Genshin, som alle tilsammen kommer med en betydelig erfaring i køb og drift, optimering af de her ejendomme. Alexander for eksempel, han er 100 meter mester i at skaffe nye lejere, hvis der er nogen, der er så kedelige, tavlige, og forlade en af vores erhvervsejendomme. Genshin, 100 meter mester i optimering af driften af ejendommene, og Romana især tager sig af det juridiske. Og så har vi pakket op af en kompetent bestyrelse med de her forskelligartede kompetencer, både de juridiske og så Torbjørn som bestyrelsesformand, som kommer fra et langt erhvervsliv, blandt andet i børsnoterede danske og norske virksomheder. Så vi synes, vi er godt dækket ind, og Jan og jeg, som udgør det danske hold, har til huse i Danmark. Vi kommer med kapitalmarkeds- og investor relation-kontakten. Så et absolut godt team bestående af de folk der. Nå, der er et eller andet med mine symboler deroppe, men det overlever vi nok, om ikke andet, så et godt udråbstegn. Jeg kan godt se, det er lidt advarselstrekant, men hvorfor, det ved vi ikke. Men ikke så meget advarsel over det andet end udråbstegnet, det er det, I skal hæfte jer ved. Hvad er det, vi har? Vi har en super simpel forretningsmodel. Vi investerer i de her erhvervsejendomme, sikrer et stabilt cashflow. Vi låner til en absolut attraktiv rente i det schweiziske marked, og dermed giver og naturligvis lånefinansierer købene af ejendommene. Vi søger at komme op i størrelse, og det er helt klart vores mål. Inden for en årrække har vi da klart en forventning om, at vi har fordoblet vores aktiv masse. Og alt det selvfølgelig med henblik på at få reduceret vores omkostninger, få drevet stordriftsfordele ud af vores drift, og så naturligvis alt sammen med fokus på at levere et forøget afkast. Og alt det her baseret på et erfaren ledelsesteam,
som i øvrigt igennem de her 20 år har opbygget et super stærkt lokalt netværk, lokalt markedskendskab og en rigtig god evne til at få forhandlet nogle gode priser hjem på de ejendomme, vi køber dernede. Så gør vi det, at vi baserer vores model i øjeblikket især på renters rente. Afkast er afkastet. De fleste, som har læst investeringshåndbøger med mere og så videre, jamen man ved, at det er attraktivt, det høje afkast. Det kommer, når man geninvesterer afkastet. Afkast for afkastet, det er formlen. Det er det, der sikrer os og gør det muligt for os at love vores aktionærer et absolut attraktivt afkast ned ad vejen. Derudover så har vi fokus på Schweiz. Vi ønsker kun at investere i schweiziske erhvervsejendomme på grund af den politiske og økonomiske stabilitet, der er i landet, hvilket i øvrigt giver sig udtryk i en absolut lav basisrente, ud fra hvilken at vi kan låne til absolut attraktive priser i det schweiziske marked. Den schweiziske base rate, som den hedder, sammenlignet med den Danish short-term rate, den schweiziske ligger omkring 0%, stadigvæk i øjeblikket, mens den danske ligger omkring 1,5-2%. Det gør en forskel, specielt når vi er kommet op i størrelse, som vi er på nuværende tidspunkt. Derudover så er der en sidegevinst. Det er jo ikke noget, vi satser på. Vi er ikke valutaspekulanter, men der er en sidegevinst. Den schweiziske franc er stærk, robust og synes at fortsætte denne her markante stigning, som er sket over tid. Som I kan se, siden 2006 er den schweiziske franc steget med omkring 75% i forhold til den danske krone. Den gevinst har vi naturligvis også med i vores model. Og så gør vi det, at vi er med hånden på kogepladen. Vi er skin in the game. Vi vil være medejere og medinvestere. Også når vi fremadrettet kommer til at lave yderligere kapitalrejsninger, så vil I se, at ledelsen bag vil deltage i de her kapitalrejsninger i det omfang naturligvis, at det er muligt. Vores ultimative mål, jamen det er at skabe aktionærværdi. Det er derfor, vi har sat det i søen. Vi har taget det her succesfulde koncept, opbygget gennem 20 år af Kjeld og Martin, og så har vi børsnoteret virksomheden med henblik på at skabe et langsigtet aktionærværdi. Og det vi har gjort, og det vi kan se i vores prospekt, det er, at vi har stillet vores aktionærer i udsigt et investeringsafkast på 100% efter 10 år, på 200% efter 15 år og 300% efter 20 år. Og det har vi gjort ud fra et forsigtighedsprincip. Det lyder lidt vildt, men det skyldes ikke mindst, at med den erfaring, vi kommer med igennem de 20 år, og det Kjeld og Martin har leveret, er et betydeligt afkast til de investorer, der har været med, hvis vi for eksempel tager over på højre side ledelsesteamets, det vil sige Kjeld og Martins track record, der har de leveret et afkast på mere end 400% i gennemsnit for de investeringsprojekter, som har haft en løbetid på over 10 år. Et betydeligt afkast. Og det er derfor, at vi føler os relativt komfortable omkring det, vi har sat i udsigt. Der er ikke nogen statsgaranti, det ved vi alle, men det er det, vi helt klart tror på, og vi føler os ganske overbevist om det. Så den røde linje deroppe, det er det, vi har stillet i udsigt. Den grå linje deroppe, det er track recorden over de her sidste 10-12 år for de projekter, som historisk set ledelsen har været inde i. Og så er der den lille grønne boks deroppe. Vi synes, tendensen er klar. Vi synes, vi leverer varen. Vi leverer varen. Indre værdi er efter de første 3 år steget med mere end 50%. Så for os at se, ser det rigtig godt ud. Og hvordan er det så gået over de her 3-4 år, vi har været i live og derudad? Det er mildest talt gået rigtig godt. Vi har en omsætning i 2025 på 37,8 millioner, hvilket betyder, at vi faktisk har nået det, vi projekterede, det vi forecastede skulle være vores omsætning i 2034.
Det er spot on. Jeg ved ikke, det er helt tilfældigt, det er spot on, at vi rammer 34's forventede omsætning på 37,8 allerede i 2025, men ikke desto mindre, det er det, vi har gjort. Vores indtjening har fulgt med. Driftsindtjening før værdireguleringer af vores ejendomme, den lå på 24,8 millioner i 2025, hvilket betyder, at vi har passeret det forecastede driftsresultat før værdiregulering i 2034, som var sat til 23,2 millioner. Så som sagt, det går godt. Og værditilvæksten i vores ejendomme er øget, som sagt, som jeg nævnte før, 777 millioner her i 2025, og det er jo op imod en projekteret værdi for samme år 2025 på 561 millioner. Så alt i alt, det ser rigtig godt ud. Så hvorfor investere i Swiss? Geografisk fokus. Vi synes, vi kigger ind i og adskiller os fra andre ejendomsinvesteringsselskaber med en strukturel fordel. Vi har fokus på det schweiziske marked. Super stabilt marked, som giver nogle fordele, som jeg nævnte før. Lav rente. Det er bare John, der vinker. Og så ser vi ind i et marked med absolut attraktive markedsforhold. Forstået på den måde, at styring og planlægning, den offentlige styring og planlægning af ejendomme og udvikling af ejendomme i Schweiz er hårdt styret. Det betyder, at udbuddet er begrænset, det vil sige, at efterspørgselen er stor, og det har naturligvis en indflydelse på ejendomsværdien. I modsætning til andre lande, hvor der ligger brakmarker og så videre, og kommuner gerne vil have lov til at tiltrække erhverv, og så får man noget billig grund, og så kan man bygge erhvervsejendomme og så videre. Hvilket jeg tror skal ses i sammenhæng med det, vi kommer til lige om lidt. Og som John var inde på, prisen på grisen, det var så ikke grisen, du kaldte den, tak for det, men prisen på vores virksomhed. Og naturligvis vores diversificeringsstrategi, altså jo flere ejendomme, jo bredere risikospredning naturligvis, og jo større stordriftsfordele. Og skulle der være nogen, der vælger at forlade os som lejere, jamen så har det jo naturligvis mindre betydning, jo større vores ejendomsmasse er. Så alt i alt en absolut attraktiv mulighed for at investere i et unikt, profitabelt og voksende selskab. Så alt godt, dog bortset fra vores aktiekurs. Op på venstre side heroppe, der har I indre værdi per aktie. Det vil sige, solgte vi hele skidtet i morgen, og når jeg siger skidtet, så mener jeg ikke skidtet, så solgte vi alle vores kvalitetsejendomme i morgen, så ville hver aktionær med en aktie få 147,5 i hånden. Naturligvis under forudsætning af, at markedsværdien med mere holder, og forhandlingerne går som de skal, men så vil man få 147,5 per 31.12.2025. Og alligevel så ligger vores aktiekurs nede på omkring 100, i øjeblikket omkring 101-102. Men i 31.12.2025 lå den på 99,5, og det giver en kursindre værdi på 0,67. Over til højre, der har I sammenligning gennemsnittet for danske, norske, svenske og schweiziske erhvervsejendomsinvesteringsselskaber. Og der kan I se, hvad er det for kurser og priser, de handler til. Tilsyneladende her i Danmark, så handles ejendomsinvesteringsselskaber med en rabat. I Sverige, Norge, der handles de stort set på indre værdi. I Schweiz derimod, schweiziske erhvervsejendomsinvesteringsselskaber handler med en præmie oven i indre værdi på ca. 1,2. Vi er i schweiziske erhvervsejendomme. Vi er ikke underlagt den samme rentefølsomhed som i det danske marked. Vi er ikke underlagt det samme markedsforhold, udbud og efterspørgsel som i det danske marked. Vi føler os klart overbevist om, at der er et betydeligt potentiale i vores aktie. Så det har vi sat fokus på. Substansværdien af vores selskab er pt. Ikke afspejlet i kursværdien. Så det er det, vi har sat ind på. I gang sat en lang række initiativer.
I al beskedenhed, så min ansættelse på 1. januar en del af den, lad os bare kalde det awareness, opmærksomhedsfase, vi er gået ind i og sagt, kære venner, kære danske investorer, her er der absolut, både historisk set, men også fremadrettet, føler vi os overbevist om, en meget attraktiv investeringsmulighed. Vi ser potentialet i vores aktie, det er uforløst, og det er det arbejde, som er startet nu. Og så for at smide lidt facts på bordet, så har jeg taget børsens aktierating 2026, som udkom her slut april med, hvor de går ind og vurderer selskaber, vækstaktier, og jeg er pavestolt over, at et ejendomsinvesteringsselskab som vores ryger ind i puljen af vækstaktier. Det i sig selv, synes jeg, skulle være noget af en bedrift. Men det korte og lange er, at vi ligger i top 5. Det korte og lange er, at vi fra 2025 til 2026 er rykket 2 pladser op. Og vi går benhårdt efter at bevare vores plads i top 5, og allerhelst naturligvis rykke et par pladser op over de næste år. Og så har jeg fra vækstaktier stjålet deres seneste analyse af omsætningen i de mest handlede vækstaktier på vækstbørserne i Danmark. Og der har jeg jo naturligvis indrammet Swiss Properties Invest, og det har jeg jo naturligvis gjort, fordi at det viser, at vi i forhold her, de første måneder her 2026, der er det lykkedes os at øge omsætteligheden af vores aktier med knap 78% i forhold til året før. Så vi tror på, at det her det virker. Vi tror på, at vi er ved at bringe noget likviditet ind i vores aktie, og vi føler os ganske overbevist om, at vi skal nok få forløst vores potentiale. Spørgsmål? Yes, sir. Det der med at forløse potentialet, hvor mange procent forventer du, at kursen kan stige, eller værdien kan stige? Altså, personligt har jeg jo super svært ved at forstå, at kursen ikke er 147,5. Jeg gik en del i skole, men mest i frikvartererne, men jeg kan da i hvert fald regne ud, at hvis der er noget, der har en værdi, og der er nogen, der har sagt, at det har en værdi af 147,5, så forstår jeg ikke, at der er nogen, der vil sælge det til med 35-40% rabat. Så jeg tror, du har svaret der. Jeg tænker da, at den skal da i hvert fald derop. Og så kan jeg ikke se andet end, at hvorfor skal vi ikke sammenlignes med schweiziske ejendomsinvesteringsselskaber. Men hvis det er rigtigt, hvad du siger, så kan man jo lave en side af notering i Schweiz eller i Frankfurt for eksempel. Så får du tjekket kursen jo, om den er rigtig fastsat her i København. Det kunne man, men vores idé er jo netop at give danske investorer mulighed for at investere i selskabet. Og så er det jo ikke uden omkostning, og så er der lige den sidste del af det, hvilket altså for mig at se er det vigtigste, det er, her er vi unikke. Det vil vi ikke være i det schweiziske kapitalmarked, fordi der er adskillige ejendomsinvesteringsselskaber, der investerer i schweiziske ejendomme. Det er jo rigtigt, men det er mere, hvis du mener, at kursen er så gal heroppe, så var det da en simpel måde at få det tjekket på, jo. Ja, simpel og simpel. Det kan godt være, det koster penge, men... Ja, og skal vi så ikke hellere bruge pengene på at få købt nogle flere ejendomme og så videre. Så, men ja, en mulighed. Men vi sætter fokus på, at det skaber noget awareness, hvad vi ikke har gjort. Vi har haft masser af fokus på at købe ejendomme, og vi ønsker simpelthen lige nu at give den fuld rulle på opmærksomhed omkring Swiss Properties Invest. Nu kan det godt være, at det er et ledt spørgsmål, det her. Et ledt spørgsmål. Et ledt? Ja. Men det står der ikke. Det står der ikke i kontrakten. Ja, men det her med, at du siger, at schweiziske ejendomsaktier er oppe i over indre værdi. Kan man tage det som udtryk for, at markedet dernede er overophedet? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, man kan tage det som udtryk for,
at rentefølsomheden i det schweiziske marked er markant mindre i det danske marked. Man kan tage det som udtryk for, at udbud og efterspørgsel er anderledes i det schweiziske marked, end det er i det danske. Så jeg tror bare ret beset, at i det danske marked især, med den rentefølsomhed, vi har trods alt, og de ringere udbud-efterspørgselsvilkår, der er, så tror jeg ret beset, at man herhjemme lægger en højere risikopræmie på danske erhvervsejendomsinvesteringer. Jeg kunne forestille mig, at der er mange schweiziske investeringsselskaber, som investerer i ejendommen i Schweiz. Risikerer man ikke, at den næste ejendom, I nu skal købe, at den bliver for dyr, eller hvad? Jo, det risikerer man jo altid. Men vores lokale netværk, lokale kontakter, bygget op over 20 år, altså det foregår ofte sådan i det mellemklasselag, vi jo trods alt er. De ejendomme kommer man kun til, hvis man kender familien, der ejer, hvis man kender advokaten, der kender familien, der ejer de her ejendomme. Og de sælger ikke til hvem som helst. Så ja, jo, men jeg vil sige, at de ejendomme, der er blevet købt hidtil, og en af årsagerne til, at det går så godt, som det gør, det er, at det jo netop er lykkedes os at købe til nogle rigtig attraktive priser. Ja. Er der et hurtigt sidste spørgsmål? Ellers vil jeg gerne lave en udgangsreplik. Prøv lige at tænke på, man kan købe 1 krones egenkapital for 68 øre. Det giver da ret god mening, gør det ikke det? Eller hvad? Det synes jeg. Jeg synes, det giver rigtig god mening. Ja, det kunne jeg forestille. Det er da en rabat, det er da et tilbud, der vil noget. Ja, det er det, I skal gå hjem og kigge lidt på eventuelt, og prøve at tjekke lidt op på casen. Tusind tak, Gert, fordi at du ville fortælle os om Swiss Properties. Fornøjelse som altid. Dejligt. Tak, John. Tusind tak.